Statsminister Mette Frederiksen gæstede i Skanderborg i går lørdag. Hun blev modtaget af rigtig mange mennesker, og hun gav sig tid til at blive fotograferet. Samtaler og håndtryk. Hvem skal det her henne? Yes. Det er en god billedkvalitet, der er for den her. Alt for meget svinger ved nogle af de der andre partier i den sidste del af krisen. Så jeg skulle stolt af at være socialdemokrat i 50 år. Tak. Det kan være, at bare til, står du bare til selfie, skal jeg bare over til dig? Så står jeg godt. Nå, det er Per Lansen fra TV Aarhus. Jeg skulle lige høre, hvorfor er du kommet til Skanderborg? Det er jeg, fordi jeg jo i lighed med alle andre danskere har været meget væk fra det, vi kan gøre nu, nemlig at komme ud. Og det er jo særlig vigtigt, når man er statsminister, at komme rundt i hele Danmark og lægge øre til, hvad der rører sig, hvad der er vigtigt. Og derfor er jeg i Skanderborg i dag. Den der bog, du lige skrev under på, hvad det var for noget? Jamen, det var meget særligt, fordi det var en lidt ældre herre, der har underskrifterne fra H.C. Hansen og Jens Otto Krag og Anne Jørgensen på Nyrup. Det er jo flotte sider for lov til at sætte sit eget navn på. Oh boy, so. Come on, man. See you.